Så siger i Danmark, der er man velkommen, hvis man er subscriber i Danmark, ja. Og så fik du hjælp, for eksempel, når du er dansk, svensk, eller hvad det er, ja. Hvad siger andre til det? Fuck, mand! Vi er virkelig stolte af vores sammenhold, mand! Ah, det må man sgu nok sige, mand! Fuck! Åh, surt sjov, mand! Hey, kan jeg bo hos dig? Kan du hjælpe med noget, eller? Ah, man skal sgu nok være lidt af, jamen, vi er nogle værre nogen herhjemme, altså. Det er fordi, du, jamen, det må ikke skille sig ud, og det er fordi, vi har sådan en jantelov, sådan, kan du køre mig, eller købe ind for mig, eller må jeg sove hjemme hos din søster lige i nat, hvis jeg er i København? Ej, det kan vi altså ikke, eller? Du siger, du har et top sommerhus. Ej, men det er fordi, folk kun tænker på sig selv. Jamen, kan jeg så ikke lige få lov til at overnatte dig? Ej, det er ikke så godt. Du står, ah, fuck, vi er stolte af os selv. Fuck, vi mishandler bare andre mennesker. Det gør jeg. De mener det. Jo, de synes, det er slemt. Du er heller ikke stolt af dig. Jeg synes godt nok, det er et ondt land, det her. Vi er så selvfede. Men der Danmark, de er, vi er onde. Det er en forfærdelig nation, det her. Men ved du, jeg kunne også godt tænke mig at komme væk herfra. Gud, hvor er det en hyggelig nation. Ja, kan du hjælpe mig? Altså, kan jeg også, vi kender hinanden. Kan du ikke bare lige gøre et eller andet? Jeg står her og fryser, jeg kan ikke komme hjem. Jeg skal sove på. Kan du ikke lige... Jeg har ikke, det er ikke så godt lige nu. Lad være med at stille dig frem og have alle de der meninger. Du behøver ikke praktisere hele tiden. Prøv at høre, jeg står her. Du er enig med mig, ikke også? Jeg kan ikke lige snakke med jer. Du lukker døren for mig. Du lukker døren, gør du. Er du bange? Ved du godt, jeg har ret? Ved du godt? Er du flov? Er du flov over? Er det virkelig? Du er flov over dig selv. Du er flov over, at du ikke turde træde karakter. Du er flov over, at du ikke er særlig. Du er flov over din egen uærlighed. Du føler dig svag. Du føler dig... Ja, det kan du med se på dig. Åh, du er rigtig god og lovet for det forkerte. Og du har dækket over det forkerte. Er det derfor, du ikke vil hjælpe mig? Hvorfor lukker dørene? Hvorfor lukker dørene? Hva? Fuck, hvor er vi stolte af vores sammenhold. Du laver sådan en rigtig ironisk sang. Ja, det eneste, du gør, ikke gør. Du har sgu ikke hjulpet nogen mennesker, mens du har stået der og sagt, stået der sangen der. Okay, så du skal lave et hit ud af, hvor onde vi er. Og du hjælper ikke din søster eller din nabo eller noget. Jeg kan ikke lige snakke nu. Ej, det bliver heller, jeg vil også have det dårligt med mig selv, hvis det var dig. Nej, du kan ikke stadig bo. Jeg taler om simpelthen, altså, du kan ikke, du har overhovedet ikke. Nej, men det er fordi, vi er, altså, vi er flov over at være dansker. Vi er så racistiske. Ja, men jeg synes fandme op, hvor vi er racistiske, men kan du hjælpe mig? Nej. Hvorfor ikke? Det er ikke så godt lige nu. Ej, det forstod jeg på det hele. Hey, vil du kalde dig hyggelig, eller hvad du? Du skal ikke tage det af dem. Hun har det ikke. De flover jo. Tror det ikke, hun er flov? Jo, men så er det hende, der skal snakke med dig som psykolog. Det er ikke mig. Tror du ikke, det er fordi far, han slog dig, fordi han var bange? Prøv at høre, det var dig, han så skulle have hjælp af. Altså, det er ikke os andre, der skal forstå ham. Han skulle have hjælp af. Prøv at høre, send dem her. De skal snakke. Det er dig, der skal forklare dem noget. Du kan ikke blive med. Du undskylder alle mennesker. Jamen, de bliver jo nervøse over, at de føler, at de har gjort noget forkert. Ja, og ved du hvad? Det har de jo også. Og nu kan du heller ikke snakke. Jamen, det er fordi, de er flove over, de har svigtet dig. Jamen, det har de jo for pokker da. Han føler, at han har gjort noget forkert. Ja, men det har han jo også. Det er fordi, hun er ked af, at hun føler, at vores organisation har løjet. Jamen, det har I jo også. Jamen, hun er ked af, at hun har dårlig samvittighed. Det har hun sgu da også grund til. Nå, nu lukker du døren. Jamen, altså, vi skal have gjort noget ved det her ego jo. Ja, og især dig.